Hvad, brødre og søstre? Vi står lige nu på en af de aller vigtigste steder i den islamiske historie. Vi står lige nu et utrolig mægtigt sted. Profeten sallallahu alaihi wasallam, når han kommer til Medina, han etablerer en begravelsesplads. Han etablerer en begravelsesplads, som vil være fyldt med mænd, som har ofret deres liv for Allah subhanahu wa ta'alas skyld. Og den dag i dag, bedre brødre og søstre, så har vi cirka 10.000 af sahaba, som er i den her begravelsesplads. Lige nu, bedre brødre og søstre, vi er hvor? Vi er ved Al-Baqi'. Profeten så selv har etableret den her begravelsesplads, som hvad? Som vil indeholde mænd, og som vil indeholde søstre, som har ændret den islamiske historie fra top til bund. Lad os genopfriske vores iman. Hvem er her? Profeten sallallahu alaihi wasallams piger er her. Hvem er her? Profeten sallallahu alaihi wasallams søn Ibrahim er her. Hvem er her? Profeten sallallahu alaihi wasallams mostre er her. Hvem er her? Profeten sallallahu alaihi wasallams fastre er her. Hvem er her? Profeten sallallahu alaihi wasallams onkel Abbas radiyallahu anhu er her. Hvem er her? Uthman ibn Affan han er her. Hvem er her? Abdurrahman ibn Auf han er her. Hvem er her? Abu Huraira han er her. Hvem er her? Sa'd ibn Waqqas han er her. Hvem er her? Abdullah ibn Mas'ud han er her. Hvem er her? Hassan radiyallahu anhu her. Hvem er her? Hussein radiyallahu anhs hoved er her. Hans krop er ikke her, men hans hoved er begravet her. Hvem er her? As'ad bin Zurara er her. Hvem er her? Shuhada fra Uhud er her. Hvem er her, min bror, min søstre? Ahlu Bayt er her. En muslim kommer her for hvad? For at genopfriske sin iman. Hvad gør vi? Vi kommer her for at lave dua, som profeten sallallahu alaihi wasallam vil lave dua. Vi kommer her for at lave dua for din bedste generation, der nogensinde er gået på den her jord, og er salihun, som er begravet her.